Jeg synes ikke, der er noget, der gik galt i dag. Jeg synes, vi leverede det show, der skulle leveres, og desværre er det sådan, at jeg ved sgu ikke, hvad der var, der gik galt. Altså, det er jo folk, der stemmer, og der åbenbart ikke nok stemmer. Og så det er det, der skete, men altså, som Clara Sofie sagde tidligere, om snakken med Felix, det var, at der kan kun give en ret, at jeg synes også, at Emilie, hun er den eneste i hele det program, indtil videre, der kan indtage en plads på den danske musiksal. Og det kommer fra både mig som etableret musiker, og Clara Sofie, som har lavet masser af hits, du ved, ikke? Så jeg vil sige, at vi kan ikke være helt galt på det. Og spillet er sådan, at man kan ikke være en dårlig taber, og desværre er det sådan, men forhåbentlig er det jo først lige begyndt for Emilie nu. Og det får vi jo nok også at se, fordi nu kommer en rigtig test, som handler om, kan man skabe en karriere herfra. En ting, der var med der i tv-showen, anden ting, det er at skulle rent faktisk ud i Danmark og levere i virkeligheden, og det tror jeg, Emilie kan, altså, du ved, og det bliver jeg spændt på at se, hvordan de kommer til at gå med de andre. Emilie, var det fair, at det ikke var dig, der vandt i dag? Det ved jeg ikke. Altså, det er vel fair, når det er dem, der ender i finalen. Det er jo folket, der skal stemme, og sådan var det. Jeg var rigtig, rigtig skuffet, men jeg er da glad for, at vi nåede så langt, og ligesom du siger, jeg er bestemt ikke færdig her, forhåbentlig. Ej, så jeg håber på, at vi kan fortsætte. Lige præcis, og jeg tror, med hensyn til at være skuffet, der tror jeg godt, folk kunne se på min reaktion, at jeg smed jakken og min mikrofon, fordi jeg synes slet ikke, at det var en rigtig beslutning. Men jeg tror også, det er fordi, at det er jo i forhold til så mange andre programmer, ikke nogle etablerede dommere, der sidder og stemmer og sådan nogle ting, men det er folket, og man må lytte til folket, og hvis det er deres dom, så må vi tage det. Og altså, vi er jo ikke dårlige taber, vi er stadig smidt på læben, fordi vi ved jo begge to, at Emilie, hun nok skal vinde et andet sted. Thomas han er jo en lille nuttet fyr. Var det Thomas' stemme, eller var det hans sødme, der slog dig, Emilie? Jamen, jeg tror, det er en blanding af begge dele. Jeg tror helt klart, at han har jo et sindssygt talent. Men jeg tror, at jeg tror, hans charme og måske også hans alder er afgørende. Fordi det imponerer bare mere, når en på 13 kan det, en på 23 måske. Så nu blev det ikke din stjerne, der slog igennem her. Hvad skal hun gøre for at komme videre herfra? Altså nu er hun så heldig, at hun har hugget op med en, der tilfældigvis har en masse kontakter. Jeg ved, hun er så dygtig, og jeg ved, at hun skal nok klare den. Altså, du ved, igen, showet er ikke færdig endnu. Altså, en ting, det er at være med i en konkurrence i fjernsynet, og det har vi jo set, hvordan det er gået for andre. Og jeg tager hatten af for dem, der har vundet. Det er stor respekt for, fordi jeg ved, hvor hårdt de her 6 uger har været. Og som sagt, vi er slet ikke dårligt taber. Nu må vi ligesom bare tage det for, hvad det er, og så komme videre i programmet, ikke? Og jeg er sikker på, eller jeg ved allerede, at Emilie, han har gang i en masse ting, og jeg glæder mig så meget til at høre hendes musik, og jeg tror virkelig, det kan brage igennem, fordi vi mangler en ny dansk sangerinde i den danske musikbranche, det er jeg sikker på. Men det kræver hårdt arbejde, det ved hun også godt, og det tror jeg også godt, hun kan mærke efter de her 6 uger. Ja. Emilie, hvor stor en oplevelse har det her været for dig? Det har været kæmpe stort. Altså, det har fyldt mit liv i over 6 uger nu, og det bliver meget underligt, at det ikke er det samme på mandag, men jeg skal heldigvis i gang ret hurtigt med alle mulige forskellige ting, så forhåbentlig at fortsætte den her fede oplevelse lidt endnu.